Hej og rigtig hjertelig velkommen til Let's Play Oberkribak episode 33. Jeg har fået min morgenkaffe, og jeg kan se, at entreprenøren han er i fuld sving derovre, så det skal nok blive rigtig godt derovre. Det skal også planes rigtig godt ud. Det var noget af en ordentlig kæmpe bunke jord, han fik kørt væk sidst der, og han har kørt min det der mærkelige tankanlæg, der lå over i. Det har han også fjernet osv. Så lad os komme ud. Hvis vi kan få lov til at komme ud gennem døren der, det kunne vi godt. Og dagens første opgave, det er jo at få vendt græsset over på, hvad hedder det, eller på vores græsstykke. Det er jo W1, 2 og 3. Og nu har vi jo stillet vores klasse her, så vi kan komme ind i den. Så den starter vi op, og så skal vi over til forhandleren, fordi han har jo i det der skur, vi har fået lov til at låne, der står vores rive. Så den skal vi allerførst ned og hente. Så vi triller ned til ham. Jeg hopper lige herind og kigger. Og så har jeg faktisk også fået ham, entreprenøren, til at fjerne den her gamle hestevogn, træting, et eller andet, der stod her på hjørnet. Den tog han med, så vi bedre kan komme rundt her. Så det er rigtig, det er jeg rigtig glad for. Det kan godt være, at vi på et tidspunkt er nødt til at have udvidet vejen her lidt. Det ved jeg ikke endnu. Men må vi lige se, om det ikke er nok med, at vi kan køre den anden vej ud fra vores gård her, som, hvad hedder det, om bagved. Der skal jo anlægges en lille vej derom, eller en jordvej, eller en grusvej, eller et eller andet. Må lige se, hvad det kan blive til. Det er jo nok noget, jeg sådan kan lokke ham til, tror jeg. Men det må vi se, om jeg gør, eller ikke gør. Der skal i hvert fald være en vej ud derom fra, når vi engang først har fået bygget de her maskinskruer selvfølgelig først. Dem skal først allerførst have placeret og lavet og så videre. Så jeg skal holde et møde med ham på et eller andet tidspunkt, når han er klar til det, og så skal vi lige have placeret, eller så skal jeg have sagt, hvor jeg egentlig gerne vil have tingene henne. Nu lige have den der, tak. Ja tak, og så kører vi frem igen. Og så må vi så se, hvad der kan lade sig gøre, hvad det ikke kan lade sig gøre og så videre. Jeg løftede jo sløret for lidt sidst, hvad der var for nogle skruer, jeg havde kigget på, i hvert fald, som det eventuelt kunne blive til. Og det håber jeg da stadigvæk, at det kan lade sig gøre, men det må vi jo vente og se. Det, der kan ske mange sjove ting. Så nu skal jeg lige se, skal vi køre... Vi kan egentlig bare køre den her vej. Nej, vi kører op igennem her. Så kan vi lige få et kig til, ind til vores dyr også, når vi kører ud på græsstykket. Jeg er mega spændt på det her år. Jeg håber, han når rigtig langt, men det må vi vente og se. Det kan jo være, at han skal have kørt mere jord væk, det ved jeg ikke. Så må vi bare passe på, at vi ikke kommer til at holde i vejen for ham, når han kommer med lastbilen. Fordi når den første læs med et godt læs jord der, så er det altså ikke der, vi skal holde i vejen i hvert fald. Så er det med at komme af skinnerne. Nu drejer vi rundt her på vores majtasker og ned på vores græsstykke hernede. Så skal vi jo nok lige have skifte kameravinkel hertil. Og så kan vi godt begynde at folde den der ud. Og så kan vi faktisk kigge over på den. Han har næsten glattet det helt ud. Så der er ikke meget arbejde tilbage derovre. Men han har også været i gang siden klokken 6, så han har været tidlig op her til morgen. Det er jo også andre, vi har sovet lidt længere. Selvom det plejer at landmænd jo selvfølgelig ikke at gøre, men det har jeg altså gjort i dag. Kan du lige starte en gang, så ser vi lige. Jeg ved ikke, om det bliver til hay nu, eller hvad det gør. Nu må vi se. Det håber jeg. Jeg synes ikke rigtigt, det skifter farve. Så jeg håber da, det bliver til hay. Sådan, så vi kan få presset nogle hay bales til vores får. Og så eventuelt bagefter, så kan vi lave nogle næste ombæring, så kan vi... Hov, der kom han jo kørende. Hvad hedder det? Så kan vi jo få lavet nogle... Hvad hedder de? Hvor nu hænger han fast? Han kører nok for stærkt. Hvad hedder det? Så kan vi få lavet nogle... Hvad hedder de nu? Græsballer? Det var det, jeg ville sige. Til hvad hedder det nu?
Så vi har lavet en silage ud af det, var det jeg ville sige. Men jeg tror da faktisk, at det her, det er næsten som det skal være. Men vi er nødt til lige at køre det ordentligt igennem. Vi skal altså være sikre på, at det er... Jeg kan ikke rigtig finde ud af det her med det der hey-halløjser der. Det synes jeg godt nok, det er lidt svært. Men det er godt nok gult nu. Så. Men nu kører vi i hvert fald det lige igennem her en gang. Og så må vi så se, om ja, det bliver det ene eller det andet. Sidste gang, der gik det jo galt for mig. Så der lavede vi jo ensilageballer, men dem skal vi egentlig også bruge. Eller skal vi faktisk også bruge, for vi skal have kørt på et eller andet tidspunkt. Så på et eller andet tidspunkt, så skal vi jo bruge noget. Og så er det jo godt, at vi har lidt at tage af, når vi når til det punkt. Det er jo rigtig lækkert. Og jeg kan se vores... Jeg ved faktisk ikke engang huske, hvad der er... Nå, han har allerede læst det der, det var da hurtigt. Hvad hedder det? Vores mark derovre, det var ikke længe inden den er klar. Og så står det jo på høstarbejde. Det er den store guldmedalje. Så det håber I er klar til. Så kommer der godt nok lige et par episoder, hvor vi bare skal høste og høste og høste og høste og sådan noget, men... Sådan er det jo. Sådan er det, når vi spiller med season. Så er vi nødt til at gøre... Sådan tingene fungerer. Han har godt nok ryddet. Han har virkelig ryddet op derovre. Det skal han godt nok have. Men han får jo også penge for det, så... Og forsikringen lige er tilfreds. Og det er så fint. Jeg har faktisk, jeg mangler sådan set at høre fra, hvad hedder det, men det er jeg heller ikke sikkert, det er noget, jeg skal blande mig i. Men det, hvad hedder det, brandvæsenet, de vil jo lave nogle brandtekniske undersøgelser. Det skal de jo gøre, og jeg har faktisk ikke hørt noget derfra endnu. Altså, det kunne da være rart lige at vide, hvad der var årsag til, at branden var opstået. Jeg ved godt, at jeg den ene dag bemærkede, at min traktor, den lugtede lidt, den der... den New Holland traktor der, den blå, den lugtede lidt skørt den ene dag. Det var faktisk dagen før, så vidt jeg husker. Det beder jeg da godt nok mærke i, og det har de også fået at vide. Og, men jeg har ikke hørt mere til det, så må jeg på et eller andet tidspunkt få besøg af enten en brandtekniker, eller politiet er det nok ikke, jeg får besøg af. Det er nok en brandtekniker. Prøv at de bare ringer til mig. Men det ville da være rart lige at få at vide, hvad det var for noget. At det ikke var... At det var et uheld, og ikke at der er en såkaldte de her brandstifter, eller en ballademær, en ballademær, kalder man sådan en, der laver hærværk. At det er sådan en bandit, der er på spil, det ville jeg blive rigtig ked af at finde ud af. Fordi så kunne det da godt være, at vi skulle til at, hvad hedder det, lige overveje en ekstra gang, om vi skal have noget. Og den er vi nødt til at folde sammen for den der op, jo. Det ville jeg da blive rigtig ked af at få at vide i hvert fald. Så prøver vi lige igen at lave det sidste her. Men det håber jeg da bestemt ikke. Jeg håber da bare, at det er... Jeg håber da virkelig, at det er et uheld. At der er sket det, at der måske er en brændstofslange eller et eller andet, der er røget af og ned på den varme motorblok eller sådan noget af den stil. Men ja. Nu må vi vente og se, om vi hører derfra, eller så kunne det være, at jeg skulle køre ned forbi. Det er noget med, at brændstationen den faktisk ligger. Den ligger faktisk nede. Lige ved siden af forhandleren, der ligger der en brandstation. Ja, brandstationen. Det var derfor, de var her så hurtigt. Så det kunne da godt være, at vi lige skal have tjekket op på det, når vi lige er færdige med nogle af de opgaver, vi har her. Hold da op, han kører i pendulfart der. Så kan vi lige køre frem og tilbage en gang mere, så... Så tror jeg, vi har fået vendt det hele. Så har vi et ordentligt godt sving på.
Og den vej. Og han bakker derind og læser af ind i skoven derinde. Nej, men det må han jo have en aftale med nogen om, at han skal læse der derinde. Så kan vi godt stoppe og hæve og folde sammen. Og så kan vi sådan set godt køre ned med den. Bare køre ud her. Ups, pakker vi lige en gang. Sådan. Sådan. Og så hopper vi ind her, det kigger. Og vi skal have fertilized vores mark hernede. Og vi har faktisk, ja, vi har faktisk ja, de to marker, vi har slået sammen her, 13 og 14, de skal fertilize, så som mark 6. Og vi har faktisk lidt at se til. Åh, oh, nu skal jeg lige passe på, at jeg drejer lidt mere gelente. Så. Så mappet er ikke så voldsomt stort, så det hele ligger sådan rimelig tæt. Sådan der. Kunne være, at vi lige skulle køre hen og spørge jer hen på brandstationen, om der var nogen måske, som vi lige kunne snakke med. Jeg er lidt nysgerrig efter det der, at finde ud af, om hvordan og hvorledes det hænger sammen. Så er der ned med den der. Bakker vi den ind. Vi kan lige køre hen og se, om der skulle være nogen derhen. Vi har PTO nu der, den der. Og så kører vi derhen og kigger. Om der skulle være nogen, vi kan lige kan tage en lille snak med. Eller høre, om de har fundet ud af noget. Nu skal vi lige huske at blinke. Sådan. Kun stor sving på, sådan. Så står der, jeg mener det her. Jeg holder en bil. Føjer ved. Ja, og der er slet ikke nogen hjemme, men vi prøver lige at parkere her en gang, og så går vi lige hen og banker på. Jeg ved bare, skal holde over ved. Ja, måske. Ah. Ja, hvor der er lidt dårlig parkering faktisk. Vi prøver lige at holde der. Sådan. Så slukker vi lige og hopper ud en gang. Så går vi ind her. Så går her hen og banker på. Jeg fik en rigtig god og lang snak med brandkaptajnen. De havde ikke fået noget resultater endnu. Men de ventede stadigvæk på at høre derfra, og så skulle de nok kontakte mig. Så det kan godt være, at de kom op og besøgte mig, når de havde fået noget at vide. Så må vi lige vente og se, hvad det går op i. Nu skal vi op med den her store klas, og så skal vi have fat i den lille Massey Ferguson med sprøjthjul på, og så skal vi i gang med at fertilize. Og på vores marker. Det glæder jeg mig til. Hvordan? Og den her, den kører vi simpelthen bare om og stiller, og den skal jeg stå lige ved siden af. Og den kører vi her om og stiller. Og bakker ind på plads. Hvordan? Det må være lige der. Og så slukker vi. Og ud. Og så går vi over bare over på den anden side og tager den. Og får den startet op. Så skal vi lige have fat i vores lille fertilizer. Den står jeg her bagved. Og den kører vi om og henter. Sådan. Og jeg tror faktisk, vi skal have fyldt den op. Og der er ikke meget i den. Så det må vi heller lige få gjort. Der er 1300 i. Må ikke det er nok til. Og det må vi lige se, om det ikke er nok til i hvert fald en mark. Vi kan lige køre over og tage den her over først. Over på mark 6. Vi hopper lige ind og kører herinde i stedet for. Så, rundt her, og så lige over.
Så må vi så se, om vi kan nå at få revet noget græs sammen også på et tidspunkt. Det vil vi i hvert fald gerne have gjort det der, eller? Ja. Nå, det er ikke den mark der, det er den her over. Åh, nu er han der ved, holder han der, så må vi hellere køre ind her. Det er vores lille majsmark. Sådan. Og vi sætter bare i gang med det samme. Vi sætter lige en GPS med det samme. Sådan. Så kører det stille og roligt. Og så kan vi selvfølgelig lige... Jeg har faktisk tænkt mig at købe det her græsstykke, der ligger her bagved. Fordi at... den fangede den ikke. Det kunne vi sådan set godt bruge. Tænker jeg. Det ville ikke være så tosset. At få det med. Og det her græsstykke, der hedder W4, der er bagved. Det er rimelig stort, så... Det kan vi godt bruge, tror jeg. Men det må vi lige se, fordi hvad det egentlig koster, det er jeg faktisk ikke klar over, men det kunne være, vi lige skulle have det undersøgt. Inden vi gik videre med de planer. Sådan. Og der. Det går da som en leg, det her. Kom den helt ud til kanten, der det gjorde den vist. Det kan vi godt lide. Der ligger en sø der bagved. Kæmpe sø. Nå, ja ja. Men vi har også en lille bitte sø, hvor vi kan hente vand ud af hjemme på gården, så det klager vi i hvert fald ikke over. Sådan. Og næste. Ja ja, men jeg ved godt, jeg ejer ikke det land der, men det kommer jeg højst sandsynligt til. Så det skal vi nok finde ud af, hvordan og hvorledes. Nu mangler vi lige en stribe med her, så er vi færdige herovre. Og det rækker jo rigeligt, det der fertilizer, vi har i der, så... Der er ingen grund til, at vi skal købe noget mere. Eller købe, vi har sådan set noget stående, vi skal bare... Vi behøver sikkert fylde mere i lige nu i hvert fald. Det kan godt være, at vi kommer til at skal fylde noget i, når vi skal over til 13 og 14 derovre, men det må vi lige vente og se, hvordan og hvorledes. Kører vi i hvert fald lige over, og så tager jeg lige en runde derover. Så må vi så se, hvor langt det rækker. Jeg håber, det rækker, så vi kan få den tømt. Det vil være rigtig rart i hvert fald. Men det får vi se lige om et øjeste blik. Skal vi lige igennem her. Og så skal vi se, hvor kan vi køre ud henne. Nej, vi skal ned af. Vi kan sådan set godt køre op og ud. Det tror jeg, vi gør. Vi kører den her vej op. Så kører vi ud herop. Så kommer vi ud langs med mark 7. Så kører vi lige ned til. Og... Hvis vi nu kører herover og starter. Vi kan godt starte her for eksempel. Så kører vi lige en runde rundt. Hvis jeg ikke har det der fremme, det kan vi godt fjerne. Sådan. Og jeg håber, at det holder med at vi har nok af fertilizer. Men det får vi at se. Nu laver vi lige foræret rundt i hvert fald. Inden vi går i gang med at køre på den lange led, som det hedder. Sådan der. Det skal nok blive rigtig godt det her. Det her, hvis jeg husker, en mark med byg på.
Så skal vi lige op og rundt her, så har vi har fået for jer. Yes. Hvordan? Så har vi været rundt. Så stopper vi lige den gang, og så bakker vi lige tilbage. Sådan, og så fortsætter vi selvfølgelig her. Så er vi næsten ved at være færdige med det. Så kan vi køre over og parkere den. Lige om et øjeste blik. Vi hopper lige ind og kigger herindefra en gang. Se, vi kan slet ikke høre den i gang derude. Den vil jeg hellere lige gøre sådan der. Sådan, og så skal vi lige se, der er en stribe med her, vi skal have med opad her, så er vi færdige. Så er vi sikre, at det har fået alt, hvad det skal have. Og der er mere fertilizer tilbage i. Så det er bare super godt. Sådan, så kan vi godt stoppe den. Og så kører vi hen og stiller den. Så har vi en opgave mere i dag, og det er, at vi skal have hentet en palle til æg. Sæt den der engang. Og nu var det jo ikke længe inden det faktisk skal være middagstid, så vi skal også starte ind og have noget at spise. Og vi kører lige der, så hopper jeg lige ud. Og så kan jeg ikke komme til at få den stolpe der, så går vi om på den anden side. Sådan. Af med PTO'en, af med slangerne og koble af. Så kører vi lige den om på plads. Og når vi har kørt den om på plads, så skal vi lige over og kigge herover. Ham, entreprenøren, og se hvor langt han egentlig er. Og håber jeg faktisk, at han holder middagspause, for så kan vi komme til at kigge lidt. Hvis han nu holder middagspause, så kan vi godt gå. Måske godt lige luske om på den anden side af hegnen og kigge en gang, hvordan det ser ud over. Ah, nu kører han. Nu kører han væk med gravmaskinen. Men så må han jo være færdig. Så er han i hvert fald ikke derovre, så nu skynder vi lige om at kigge. Der er lige et hul i hegnen herhen. Jamen, hold da op, der er blevet ryddet op. Det er jo næsten blevet så fladt som en pandekage. Det er super fedt. Så kan de faktisk godt snart begynde at bygge. Jamen, halløjsa. Nå, okay. Vi går over og finder vores lille klas her, og så skal vi ned og hente en palle til æg. Eller, hvad har vi på at gafle? Jo, vi har de rigtige gafler på. Så vi pakker ud med den. Så skal vi lige passe på, at vi ikke kommer til at bakke ind i noget der. Det gør vi heller ikke. Sådan. Og vi hæver selvfølgelig lige de gafler her en gang, så vi ikke kører ind i noget med dem. Og så holder vi lige øje med de her kære æg, at vi ikke kører ind i dem. Det er ligesom derfor, vi skal over hente den her palle til at have æggene i. Sådan så jeg ikke raser ind i det der hele tiden. Og vi starter lige med at købe en enkelt palle. Det kan godt være, at vi skal bruge to. Det ved jeg ikke helt præcist endnu, men det ser vi. Nu kører vi i hvert fald over til forhandleren. Nu må vi lige se, om vi kan købe sådan en. Det tror jeg godt, vi kan.
Sådan. Så ud her, og så går vi lige ind og kigger. Og en der, og pallets. Egg pallets, den er der. Den kan blive brugt til at putte den der area, the eggs will be loaded into the in the box. Yes! Sådan en vil vi gerne have. Tak skal du have. 1000 koster den. Og så står den klar derovre bagved. Så den kører vi lige over for. Vi skal komme på den anden side. Sådan. Nu vil vi se, hvordan stod den nu. Når den stod sådan der, så kan vi godt lige få dem der ned. Så. Så kan vi nemlig få styr på dem med de æg. Det bliver rigtig dejligt. Så. Op med den. Og vi vipper den lige sådan der. Så hopper vi derhen og kigger. Så kører vi op med den, og så skal vi lige have lagt nogle æg i. Så, det er et eller andet, vi skulle betale for. Det må være noget arbejdsløn af en eller anden art. Eller noget andet, en eller anden regning eller noget, jeg ved det ikke rigtigt. Den trækker jeg helt automatisk, det der. Farming har løjser. Se, nu er klokken jo faktisk også 12, så nu begynder min mave at knurre, så nu skal vi bare have gjort det her. Jeg tænker, vi stiller den her, og så skal vi... Jeg tror ikke, de hopper op i selv. Før... Altså jo, det gør de, men ikke nu. Når jeg bare stiller den. Nu prøver vi lige at se. Og hvad jeg skal hjælpe. Sådan. Så lige pakke en gang. Så slukker vi lige en gang, og så hopper vi lige ud, så må vi lige se, om vi kan få den til at hjælpe her. Vi får fat i dem. Nå. Hvorfor tager den dem ikke? Det var det, der var meningen. Nå. Vi prøver lige igen. Det kan være, vi skal have menuen frem og se, hvad der sker. Kan vi... Vi får da smadret de æg her nu, inden vi får fyldt det bur op. Det kan da være, det forkerte bur, jeg har fået købt. At vi skal have et andet. Skal man åbne det eller noget? Det står der ikke noget om. Nej. Det virker lidt underligt. Nå, men det må jeg jo så finde ud af. Jeg havde i hvert fald nogen på et tidspunkt, der virkede. Men det ser vi til. Nu kører vi for lige på vores traktor på plads i hvert fald. Så vi bakker. Vi er i bakker. Og så kører vi over. Vi skal lige have gafflerne bare lige en anden så der. Sådan. Over på plads med den. Og den stiller vi der. Bare skal lige lidt længere ind sådan der. Slukker vi en gang, og så render vi over. Så er det tid til brød. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi I har set med. Og kan I have det godt, indtil vi ses igen. Hej med jer.